Velkommen til dagens video, hvor jeg vil fortælle alt, hvad du behøver at vide om et hustjek. Jeg vil vise dig, hvordan et grundigt hustjek kan gøre en forskel for dit hjem, både økonomisk og sikkerhedsmæssigt. Et hustjek er en professionel inspektion af dit hjem med fokus på tilstanden af taget, isolering, vinduer og døre samt træværk. Det identificerer skader og forbedringspotentiale. Når du bestiller et hustjek, gennemgår inspektøren nøgleområder. Taget for utætheder, isoleringen for effektivitet og vinduer for tæthed. Denne inspektion giver dig indsigt i din boligs svagheder. Der er mange fordele. Det kan opdage skjulte problemer, reducere energiregninger og øge komforten i hjemmet. Det kan også øge boligens værdi og forhindre fremtidige skader. En professionel rådgiver sikrer, at intet overses. De kan give dig specialiserede anbefalinger og vejledning til, hvordan du løser identificerede problemer. Hvis du vil beskytte og forbedre dit hjem, så bestil et gratis hustjek på boligrådet.dk/bestil hustjek.